Jeg har spillet handball i mange år, så har jeg fået mobiliseret skulderen under fysstudie, og hun kommer til at læne sig lidt for meget fremover, så jeg får sådan krok bagud, og så kan jeg ikke bevæge skulderen bagud. Hvor lang tid siden er det? Det er mange år siden. Nej, nu stopper vi 10. Ved 10? Cirka 10 år siden? Yes. Ja, spiller du stadig? Nej. Okay, du stopper. Er det på grund af skulderen? Nej, det er på grund af andet. Nå ja, okay. Godt. Savner du det? Ja, men nu er det så mange år siden. Det er okay. Okay. Du skal lære. Ja, jeg skal lige. Okay. Er det max? Ja. Hvad sker der, når du... Den kan bare ikke. Hvis man presser den, ikke? Det må du gerne. Det må jeg gerne? Ja. Kan jeg gå? Det kommer ingen steder. Det stopper der. Ja. Okay? Jo. Godt. Okay. Abduktion. Okay. Kan den komme længere? Okay. Det er ikke sjovt. Nej. Okay, ned. Bare stop, stop. Det er nemmere, så det er standard. Ja. Er det maksimalt? Jeg kan godt passe det. Du kan godt. Okay. Den anden? Ja. Okay. Så langt du kan. Kan du længere end det her? Nej. Hvad sker der, når du kommer der? Ingenting? Det var halsen ikke lang nok? Og nu er det generende. Ja, bøj ned maksimalt. Okay, hvis I kigger på her fra siden, ja, der kan se, at I bruger utrolig mange kræfter på at komme. Kan I se den her vinkel her? Okay? Og det virker som om hun stivner lidt til her. Okay? Det er ikke, der er ikke noget, der går ondt, men det er det der. Ned igen. Ja. Ikke rigtigt. Ikke noget. Kom igen. Nej. Jeg tager abduktionen med det samme her. Og så lægger armen tung. Det er den næste teknik, jeg vil vise jer. Jeg kunne sagtens bruge basisteknikken, men jeg prøver det her for at demonstrere det. Det samme som Mulligans oprindelige. Den her, der hæver jeg bare lidt hovedet denne vej. Og den anden hånd er på skabet. Og du ligger afslappet. Vil du have flexion først eller abduktion? Lad os bare tage abduktion på grund af kameraerne. Ja, når jeg siger det, læg det tom. Armen er tom. Sådan. Og jeg søger en minimal bevægelse i skulder. Og så siger jeg, kom op. Abduktion, begge arme. Og jeg kan hjælpe. Du må gerne fortsætte, hvis du kan. Er der noget, der går? Nej. Fortsæt. Tag fat i den med den anden arm. Hjælp den til. Hjælp den til. Hjælp til. Hvis den falder af, kan den få slip for ind. Hvis det går ondt, så falder den bare til det. Så slip. Slip og lad den falde igen. Okay? Vi gør det igen. Kom. Trækker du tak til dig? Jeg kan ikke både tænke og behandle. Jo. Sådan. Og til det. Kan hun gøre det igen? Ja. Ja. Værsgo. Okay. Ja. Det var ikke godt. 10 år, 2 minutter. En gang til. Ja, bare gør det, gør til. Nu skal hun lære det. Ja, lige præcis. Du skal klappe, det er ikke det her. Op, så vi skal op og klappe med fart på. Kom, igen. Ja, go. Det er din træning. Du træner, mens du siger tak for behandling. Kom igen. Afsted. Lidt mere fart på. Nej, nu skal vi lige op. Ja, op med ham. Perfekt. Ja. Kom så. Præcis. Hvad tror I, der er sket med flexion? Vi har ikke testet det, men hvis du vil dreje rundt til side til kameraet, og så test din flexion. Go, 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 go. Det er Mulligan i nødskab. MWM, en retning ændrer de andre retninger. Hvad siger du til det? Kom, afsted med den. Det skal trænes nu. Det er nu, du skal vinde.
Og du må gerne stå op og svinge armene op. Det skal svinges, det her, det er for sløvt. Ja, sådan. Lige præcis. Du er nødt til at få fart på. Ja? Og så kan man stimulere. Jeg kan, som jeg har hørt, give noget resistance og stimulere det. Ja. Ja, lige præcis. Op, sving dig. Okay. Abducere med vægt på. Bare fjerne fra stolen. Kan I se, hvor meget træning skal der til? 1 minut. Okay, igen. Er du psykisk påvirket, og også på en eller anden måde? For der er nogen, der vil sige, at det er en psykisk påvirkning. Okay. Jeg siger mig selv, at det ikke er. Al vores charme, det er ligegyldigt. Okay. Hånd bag ryggen, hvordan er det? Hvis du rejser dig op og vender dig rundt i kameraet, så tag den bag ryggen. Vend dig rundt i kameraet. Lille smule. En lille smule. Kun en lille smule. Okay? Tag fat i den og hæv den op ved ryggen. Med den anden arm. Hæv den op. Ja. Du kan også få den anden. Ja. Og tilbage. Gentag det. Alle de bevægelser, du ikke kunne gøre. Nu er du håndboldspiller, ikke også? Så jeg vil gerne have, at du roterer og klasker med den her arm på min arm. Ja. Klask. Kom. Ja, det skal jeg. Ja. Er det noget, der synes? Nej. Kom. Okay. Hvad betyder det her for dig? Du må gerne fortælle. Nu kan jeg lave håndstrækning. Er du overrasket? Ja. Okay. Det er da alt for noget. Det er vi også. Ja? Må vi bruge det?